Excuse me, Ubisoft? What is this? Altså lad mig sige, det er familievenligt. Tving mig ikke til at bringe spruttefant fra... Hej jo allesammen, velkommen til den her lille familievenlige video, hvor jeg spiller Rainbow Six Siege... Rainbow's Magic! Og så har vi fået som Rainbow's Magic Pack. Summer Supply Drop. Super! Og hvad vi har her, det er jo så... vores herre. Vores nat tøj på. Fedeste musik, mand. Ja, mand. Ej, kan vi kun vælge? De her seks, der er her, det er virkelig åndssvagt. Mr. Bear? Mr. Bjørn, eller hvad? Er det ikke det, de mener? Det her var familievenlige. Der er regnbuer. Hvor er regnbueaberne? Åh, søde blomster. Ses! I skal ikke sige, at jeg har gjort noget, for jeg har ikke gjort noget. Jøjk! Hvem det? Hoi! Hoi! Oh! Hoi! Det er min drone! Det her er familievenlig video, okay? What the? Det er en dør! Kan man skyde den? Oh, det kan man godt. Hvem er det her? Det er jo herren over alle herrer. Kom her, tag en granat. Hvad? Er han ikke der? Ses! Mr. Bear! Der har vi Mr. Bjørn! Ses, guys! Jo. Hvad har vi? Vi tabte! Hvad har vi? Hvad? Du kan ikke være seriøst, ikke her, vel? Vi kan være vores familievenlige... Nej! Hvor kan man om... Oh my god, kan man ikke bare være... Yes! Keep Mr. Bear safe? Ses! Ja, det er det... Okay, så den venlige familie-Capcan skal være familievenlig i den her lille video af regnbue 6-tallet. Ja. Belejring. Hey, det der, det er ikke familievenligt. Ved du hvad? Du skal ud. Ses! Væk med dig. Gider ikke have dig her. Hvorfor vil de sparke mig ud? Eller smid mig ud? Spark mig ud? Hvad er det for noget, jeg siger? Ja, du skal ikke sparke mig ud, kan du vel? Din lille p***. Jeg elsker bare de her stemme. Øj! Drone! Nej! Hvor så du mig hen? Du kunne ikke se mig. Hvordan kunne du se mig? Wow. Easy clap. Hvad? De har ødelagt min... Snæl. Jeg mener... Snæl. Noget af mine ting, der springer med glæde ud. Okay. I skal være sort skæg, fordi hans skæg er sort. Der kan I bare se, hans skæg er sort. Yes! Vi skal finde Mr. Bjørn. Åh, hvad, man? Er det katte? Nej, hvor nuttet! Okay. Five seconds, ja, yeah, 5 seconds. The heroes cheered, for they knew where to find Mr. Bear. Oh, wow! Hey! Nej! Nej! Spar på mit liv! Spar på mit...
Hvorfor er du helt gul? Nej. Ikke skyde katten. Min katte. Mr. Bear still had to reach safety. Jeg ved ikke, hvordan jeg drak der. Tid til at beskytte Mr. Bear som den selveste tingmesteren af et bestemt ting. Protect Mr. Bear, Castle said. Make the room stronger. Ja, Castle, du skal ikke sige noget. Skal du... Jeg mener, skal du være væk? Skal du forsvinde? En velkomstmåtte. Super. Nu vil jeg træde på velkomstmåtten. Velkommen. Det må du da ikke. Her. Mr. Bear had stayed hidden. Hvad er det, gemmer eller hvad? Og endnu en velkomstmåtte. Det vil jeg hen til. Hej. Hvad er det? Hvad er det her? Hjælp mig. Pony, hjælp mig. Pony. My little pony. Hej. Fetcher, din lille bitte. Uartig. Person, det er det, jeg vil sige. Frost, du kan gøre det. Du kan gøre det her. Du kan det. Du kan gøre det. Træd på din velkomstmåtte, så giver det dig superkræfter. Superkræfter. Som Superman. Jeg sagde til dig, du skulle træde på velkomstmåtten, så du kan få superkræfter. Men du lyttede ikke. Du blev dræbt af Sortskæg, som har rent faktisk Sortskæg. Tid til at være tingmesteren. Med en noget der spreder sig så meget. Ja, vi skal have Mr. Bjørn sikkerhed. Mr. Bjørn. Jeg hørte som memes. Jeg ser det som memes. Hvor skal jeg sætte ting her? En ting her. De har set mig. Jeg er ude af gemmelejen. Jeg går ind til dig, Mr. Bjørn. Don't what? Shoot me. Ses. Selvom jeg er ude af gemmelejen, så kan jeg stadig være med. Kan jeg ikke? I kan ikke finde mig. I kan ikke finde mig. Okay. Pisse, ikke se mig. Ikke se mig. Næmen Niels. Excuse me. Mr. Bjørn, det er ikke meningen, du skal stå og danse. Du skal være med i kampen. Det står stå og shoot. Og du er ikke til at stole for angriberne. Jo. Hvad laver du, små? Jeg har udlagt en ting. Du er så... Snæl. Jeg mener, ikke så god, måske. Det er jo flot show. Virkelig flot show. Med Mr. Bjørn. Og Sortskæg ligger bare ned. Hej der. Får ikke en supply drop. Jeg mener, forsyningsdrop. Nå, men det her var alt for at være her på en familievenlig video af regnbue og sex ting. Jeg skulle beskytte en bjørn, og det var det. Så ja, jeg håber folk har nyt den her lille familievenlige video. Så ses vi til den anden gang. Måske jeg kommer på et tidspunkt, jeg aner ikke hvornår, men det kommer der til at være. Eller jeg kommer til at være der på et eller andet tidspunkt. Så ja, vi ses. Hej!